Først skal surdejens fodre. Så en spidsel grovmel. Vi skal have hvedemel. Koncentreret vand. Så rører det i. Så tager vi 2 dl af vand. 1,7 dl af koldt vand. Og 2 dl kogende vand, så er vandet 25 grader. Så kommer ind med bag i skålen. Vi spiser på surdej. Og så 100 gram mel. Og 100 gram hvedemel. Rører sammen ind til at stå ind dagen efter. Når du tørrer melet og ud, så er den færdig. Vi skal stå til i morgen. Vi skal lige dækkes med en tallerken. Og så skal den stå. 12 timer. Så er surdejen stået og hævet over natten. Så skal der 7 dl vand i. Jeg tager 5,7 dl koldt vand og hælder i op til 7 dl. Så er det 25 grader. Blander jeg i surdejen, og så skal jeg have 300 gram grovmel. Og 700 gram hvedemel. Skal det bare røres sammen. Det behøver ikke blive æltet. Bare konsistensen er jævn. Og der ikke er noget tørt mel. Prøv lige at kras. Det der har sat sig fast på skålen, løs her nederst. Så det der falder ud. Blød dej, men det skal det grove mel sure fugt, og så spænder vi det op senere, så det skulle være okay. Så skal det lige stå en halv time, og så skal der salt i. Så skal der salt i. Først skal jeg lige spure. Så tager jeg halvanden teskefuld salt, eller halvanden spiseskefuld salt. Man kan ønske sådan en vægt her på 0,1 gram, så er det nemmere at få den sammenlignet salt hver gang. Jeg vil sige 15 gram salt til en portion her. Det skal dejen lige spændes op, og det er nemmest at have våde fingre. Så den kører ned i bunden og trækker dejen henover, og så drejer skålen efterhånden. Så skal man blive ved ind til saltet er godt æltet ind. Man kan måske allerede se, at dejen er blevet lidt mindre klistret, fordi grovmelen har opsuget vandet. Jeg giver den lidt ekstra her, fordi jeg lige har kommet salt i. Og så skal den lige stå
en halv time inden. Nu skal døren spændes op for anden gang. Så jeg skal fingre før, så er fingrene våde, når jeg skal vende den. Og nu er det kun nødvendigt lige at køre en tur gang rundt eller to. Så helt ned fra, og så spænde dejen op. Så bliver gluten udviklet bedst. Sådan, og så skal den stå en halv time mere. Så skal den spændes op tredje gang. Jeg har sprunget over en vending. Nu er der gået en times tid eller to. Dejen er helt fint. Så skal den ud på bordet og deles op. Det er godt at have sådan en dejskraber her. Eller en lille version. Den koster kun 15 kroner. Virkelig værd. Pengene værd sådan en. Ja, hælder forsigtigt dejen ud. Lupper lige lidt mel ind på bordet. Deles, hvis man hælder det over, så. Og så spændes op igen fra alle sider. Den er lidt blød, den her, der skulle måske være en anelse mere mel i. Når jeg så har spændt op på alle sider, så skal den lige vendes om. Ups. Og så skal den puttes ind fra alle sider. Det kan også sagtens også gøre med den billigere døjskarper. Så skal det lige ligge der. Nu tænder jeg ovnen 250 grader. Så skal det lige ligge og slappe af, mens jeg varmer op. Så vil jeg forberede bagepladen. Kommer lidt mel på. Man kan ikke bruge bagepapir, når temperaturen kommer over 220 grader. Så jeg knopper lidt mel ind. For at fylde alle de mikroskopiske sprækker ud. Mærke, der er nogle lidt fedtede pletter på pladen, så det kan jeg så lide mel i, så brødet ikke hænger fast der. Jeg knubber sådan hårdt ind, og så ryster mel rundt. Så er der en lille smule mel. Og så sætter jeg den og varmer op sammen med ovnen. Det kan være udmærket at komme fugtigt vægtet viskestykke over, så jeg tager et viskestykke uden for meget struktur og fugter det. Og rydder det godt op, så tør dejen ikke ud imens. Spænd den op en gang til. Jeg skal bryde den i ovnen. Jeg starter med lige at spænde dem op en gang til. Forsigtigt, så det blæser helt fladet ud. Så tager jeg pladen ud og sætter den på fod. Meget varm. Lidt mel her. Så skal jeg løfte båden over. Så skal jeg have mel på fingrene. Og så
så forsigtig. Uden at slå luften ud af den. Der er lidt våd, så den klister lidt. Det er cirka det. Så skal jeg sætte dem ind. Ned ad skjorten. Jeg glemte at sætte en bageplade i. Ned helt ned til bunden, hvor jeg så kunne smide vand ind. Jeg kan ikke smide vand ind i bunden, så ødelægger jeg ovnen et langløb. Men det giver en god skorpe, hvis der kommer damp i ovnen. Men der skal altså en bageplade helt i bunden. Og så tager jeg og gør bordet rent. Der er en masse mel, som jeg ikke kan hælde tilbage i. Som jeg kan hælde tilbage i posen. Fordi det er snusket, og der er dej klumper i. En surdej, den kan godt lide. Så kan jeg passe på en surdej. Vand. Det skal hellere være lidt mere flydende end fast. Så er den klar. Jeg skal køle skabet igen. Så har I fået en halv time med 250 grader og et kvarter ved 230 grader. Vi gør det til den. Jeg er lidt fat. Godt tyde på de her. Godt tyde på, at der skal en lille mere vildt. Forresten godt lige at tjekke, at de ikke er dejede her i samlingen, så det er ikke så fint ud. De er klar.